Og god aften. Så klokken 10 minutter i 10. Nej, det er 10 over 10. Jeg ligger ved at falde i søvn. Jeg sov kun 4 timer i nat eller sådan noget. På klokken 5 til 9. Jeg lavede en video klokken 5 om morgenen også. 4:15 om morgenen. Jeg ligger og ser min GTA 5 video. Den er da meget god. Altså videokvaliteten er meget god, men min dårlige ydelse. Så, men da jeg kom i bad i dag, blev barberet. Jeg har læst lidt Anders Sand ekstrablad her. Eller ekstra hæfter hedder det. Så jeg har da i hvert fald nok at læse i nu her. Den sidste lange tid her. Så, men der kommer i næste uge, kommer der en kasse med 20 kilo. 20 kilo Anders Sand kommer. Om et par dage, jeg skal hen og hente. Men jeg er klar til at hente det, fordi jeg har fået luftet min hjul og skiftet cykeldæk. Så er der rigeligt til at læse. Jeg vil gå i gang med at læse de der ekstra hæfter. Jeg tager den her kassette ned her. Og så har jeg en kassette med ekstra hæfter mere her. Så har jeg nogle ekstra hæfter et andet sted her. Som lige skal graves frem her et eller andet sted. Der ligger der nogle flere. Yes. Jeg har ikke mere cola tilbage nu. Vi kan købe til næste weekend, men ikke mere tips. Jeg har lige smidt sidste tips. Har jeg smidt ud. Men jeg håber, I har haft en god uge, og så vil jeg bare stoppe i morgen, og så vil jeg starte en ny uge. Det bliver lidt kedeligt. Det bliver også en sommer her. Det bliver en sommer. Som også bare, jeg går glip af igen, det har jeg gjort mange år der. Så jeg har jo ikke, jeg har 500-600 kroner på min bankkonto nu, så jeg har jo ikke penge, jeg har jo ikke mange 1000 kroner, jeg bare kan fare ud et eller andet sted. Men det er fint nok, nej det er jo ikke fint nok, men det er bare som det er nu, og det gider jeg ikke at tænke så meget over. Jeg vil bare stoppe i morgen og starte en ny uge, og så om 20 dage, skal jeg under 20 dage skal jeg betale en masse regninger igen til juli, så skal jeg lige få betalt for juli, og så starter jeg bare en ny måned forfra. Men så i juli skulle jeg gerne lige afsted et eller andet sted hen, ud til Øresund eller sådan noget, der har ikke været flere år. Spise en pizza i Landa. Men jeg skylder min mor en stor bunke penge der, for alt muligt. Jeg har fået barberskraber, og jeg har fået plastikkasser, jeg har fået dyne og alt muligt der. Det løber jo op, jo. Så en barberskraber og 250 kroner alene her. Men så skulle jeg have blade, der er helt 4 nye blade her. Og så er der helt nyt blade på den her også, helt nyt. Jeg kan lige bruge den her en gang i dag her. Så der skulle være barberblade nok resten af året her. Så jeg skal sådan lige forsøge at blive klippet. Min mor vil måske ikke klippe mig næste gang, kommer. Så jeg kan se lidt normalt ud indtil efteråret. Yes, jeg vil finde noget i tv eller noget andet. Jeg kommer ikke til at læse mere. Jeg er for træt der. Yes, godnat.